Altså når patienterne bliver indlagt, så kan de måske ikke huske, hvad for noget medicin de helt får. Eller den liste, vi har fået med fra den praktiserende læge, er måske ikke helt opdateret. Måske har der været en dosisændring af lægemidlet, og det står så ikke der, hvor vi kan se ordinationen, for eksempel i Lægemiddelstyrelsens database, den der hedder PEM. Og så når vi selv begynder at dokumentere patientens medicinbehandling, så gør vi det jo først i journalen, og derefter fører vi det over i vores elektroniske medicinsystem. Og der kan ske fejl i den overførsel. Og mange gange sker der sådan nogle fejl, fordi at patienterne får et lægemiddel, der hedder et navn ude i primærsektoren, så når de kommer ind til os, så har vi billigere priser på noget andet, og så skal vi skifte over. Og så får vi nogle gange ikke lavet de skift helt rigtigt. Så når patienterne skal udskrives igen, så skal medicinen jo gerne tilbage til det, patienterne fik i primærsektoren, men det er ikke altid, det lykkes for os. Og mange gange så er patienterne jo heldigvis indlagt i meget kort tid. Det betyder også, at vi ændrer medicinen helt op til udskrivelsen. Så vi skal være meget opdateret i de medicinlister, vi laver til aller sidst, inden patienten går hjem. Og det er heller ikke altid, det lykkes for os. Patienten har måske fået en blærebetændelse, og så har vi måske egentlig skrevet alle papirerne, gjort klar til udskrivelsen lige inden, og så har patienten fået blærebetændelse, og så får vi ikke skrevet det med over. Så patientens hjemmepleje for eksempel, eller plejehjemmet ved så ikke, at vi faktisk har sat patienten i behandling med det.